Ivan, der får bolden fra Magne tilbage, trækker ind i banen og løfter den over kassen. Kæmpe mulighed til Evander. Han bliver spillet fuldstændig fri. Nyt hjørnespark til FC Midtjylland. Denne gang mod bagerste. Over mod Svirchenko. Scholz. Evander. Onoacho. Og til sidst Jakob Poulsen. Scholz igen. Og Rene med en super redning. Han er helt op og fjerner støvet på undersiden af overlæggeren og ved bolden ud til endnu et hjørnespark. Poulsen. Den er fin. Bagerst er der plads. Den rammer overlæggeren fra Svirchenko. Han kommer på den igen. Rinde med en lang boksehandske. Det er med overlevelse for øje nu for OB. Det kan også give en omstilling. De er faktisk 2-1, hvis Kusk skal holde længe nok på den til at få iscenesat Ox. Kusk går selv med i løb, og så smider han den væk over for Andersson. Dårligt touch af tyskeren. Der ikke er kølig nok. Ian Hansen. Onoacho! Det måtte komme på et tidspunkt. Midtjylland tager en fuldstændig regulær føring. Paul Onoacho scorer sit første mål efter en skuffende opstart, hvor han meget gerne ville være solgt. Han finder lige løbet foran Okoro og falder sådan en halv meter bag ved ham. Indlægget ligger lige, hvor det skal. Lad os sige, Okoro ser ikke helt godt ud i den situation. Vi er fanget af Onoachos forfindte løb. Det er en tyk bog, han har der efterhånden med mange muligheder. En af dem er Evander, der styrer den i mål. Det var sejt, der er sejt. Jeg tror, det er fordi Onoachu går en lille smule efter bolden. Og Sommelgaard kommer med sit input, så Jakob Kielitz dømmer mål. Lad os se her, hvordan den kommer. Evander, som kommer helt fri. Der er ingen tvivl om, han er på den forkerte side, men... Han er tæt på bolden, Onoachu. Jeg vil sige, prøv at se, Onoachu starter sin bevægelse mod bolden, som er meget tydelig. Jesper Kusk binder det fint sammen. Christensen tager sigte og opfølgningsmulighed. Van Wert i to omdæringer. Van Wert reducerer for OB. Men en af de få gange, hvor OB formår at spille den rund på midtbanen, har mere end 3-4 afleveringer af holdet for at vende spillet. Godt for at spille Midtjylland lidt tynde over ved Vidal Hente. Og her tror man jo, at Midtjylland har været den første gang med en lidt skidt berøring af Dal Hente anden gang. Og så falder lige ned for Tom van Wert. Og OB er tilbage i kamp. De midtjyske fanspiber, de vil have Kele til at fløjte af. Rinde fra midten af banen, nu op mod Rasmus Tellufsen. Heller ikke han kan vinde en duel mod Midtjyllands forsvarer, som holder stand. Selvom anden halvleg ikke var lige så god som første, så vinder de med 2-1 mod OB.